vej til København lige nu. Jeg hedder Andreas. Og det regner en lille smule. Jeg håber selvfølgelig, at vejret bliver lidt bedre. Og jeg er sikker på, at de andre piger er på vej derud lige nu også. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Hej. Ja, jeg kommer med min lille iPhone. Vent lige lidt. Hvad laver vi lige nu? Vi er nede på Strøget, og vi vil gerne ind til Sephora. Det vil jeg også gerne. Ja. Vi har lige været ved Omoda, men det var ikke så spændende. Nej. Så, ja. Så bliver det her. Gange to filmer. Sidder og spiser. Nej, de sidder og filmer sig selv. Jeg sidder og filmer. Hej. Vi er på McDonald's. Åh, skørt. Ja. Hej, Mia. Ja, okay. Så, ja. Jeg spiser en grilled chicken. Okay, det her når det din. Glæder I jer? Ja. Hvor lang tid er det til nu? 10 minutter. 10 minutter. Så er det ikke engang gået endnu. Jeg ryster på sin kamera. Vi ved ikke, hvad det er. Vi ved ikke, hvor det er. Nej. Vi er alle sammen ret nervøse. I kan jo se det ryste hende. Men vi glæder os til at måske møde nogen. I er ved at få blackout. Nej, jeg er ikke. Og I skal være... Prøv at se, hvis der lige stod en mand der. Nej, jeg er ikke. I skal ikke være bange for at sige hej. For vi bider ikke. Jeg får se, jeg ryste faktisk på hånden. Vi er bange for, I bider. Okay. Ja. Nu er der 10 minutter. Ah. Vi er nu ikke. Jeg havde ikke regnet ud der. Vil du tage et billede med dig? Ja. Jeg sender bare billederne. Oh my god. Hvorfor kigger du her hen? Jeg er så vant til det der. Oh my god, sådan. Okay. Okay, vi lige er gået fra hele gruppen, fordi jeg skal med bussen snart. Og det var bare så fedt, og der var virkelig, virkelig mange, der sådan sagde hej. Og det var ret vildt, så ja, jeg fik en bog og alt muligt af nogen. Så ja, nu skal jeg med bussen, og Naja følger mig lige derhen. Så det har været rigtig, rigtig fedt. Hej alle sammen. I den her video der vil jeg gerne snakke om det meetup, som jeg havde med fire andre piger, nemlig Naja, Nadja, Monika og Mia. Og vi havde et meetup her i torsdags i København ved Vandkunsten. Vi havde i forvejen gået rundt sådan omkring 3 timer alene i butikker og sådan noget og kigget på et make-up og tøj og sådan noget. Og så mødtes vi med en hel masse andre rigtig, rigtig søde piger. Det var rigtig, rigtig dejligt at se jer alle sammen. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at I kom, og jeg snakkede med en hel masse. Jeg snakkede blandt andet med en pige, Jacqueline, og hun har en rigtig, rigtig god kanal, og hun fortjener et shout-out. Så jeg vil linke hendes kanal i beskrivelsesboksen, og jeg håber virkelig, at I tjekker hendes kanal ud, fordi hun fortjener det. Hun er en pige, der vil noget, og hun er super social, og hun har nogle rigtig, rigtig personlige og gode videoer, så tjek hende ud. Måske når I er færdige med at se min video, men jeg må rigtig, rigtig gerne tjekke hende ud. Der var rigtig, rigtig mange, der skrev sådan senere, at de havde været over ved Vandkunsten, men de havde bare ikke tur at gå hen og sige hej til os, og det er vi rigtig, rigtig kede af, fordi vi vil rigtig, rigtig gerne have, at der kommer så mange som muligt og siger hej, og vi vil rigtig gerne snakke med alle sammen, med de andre piger, som vi spurgte, hvor de var fra, og hvorfor nogle videoer de godt kunne lide, og om de så alle vores videoer, eller om det bare var mig, eller Mia, eller Monika, eller hvem det nu var. Så vi havde bare en rigtig, rigtig god snak alle sammen, og vi tog billeder og filmede, og skrev også faktisk nogle autografer, det vidste de slet ikke, at vi kom til. Og vi fik taget billeder med rigtig mange piger, og jeg fik blandt andet den her bog af to piger, Elina og Mathilde. Så tusind tak til jer to, hvis I sidder og ser videoen. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her bog. De skrev sådan en tak. De skrev sådan en hel masse ting her. Og så har de skrevet deres Twitter.
Og de har skrevet sådan en videoforslag og alt muligt, så det var super, super fint, og jeg nød virkelig, og jeg læste det hele. Og de har også anbefalet produkter og neglelakker og andre YouTubere og sådan noget. Så det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Tusind, tusind tak til en rigtig sød gave. Jeg tror også, Mia fik en, jeg ved ikke, med de andre piger, for jeg fik den sådan lige der to sted. Jeg skulle nemlig gå ved 4-tiden, fordi jeg skulle nå en bus, og min familie, de var nemlig også i København for at besøge min søster, og vi skulle også nå hjem og sådan noget. Så de andre piger, de gik så ud og spise, det tror jeg, om aftenen, og shoppede lidt mere og sådan noget. Men det eneste, jeg købte, det var den bluse, jeg på. Det er bare sådan en sort med blonder fra H&M. Jeg ved ikke rigtigt, den... Ja, hernede er der også blonder. Ikke så meget ved den, men jeg kunne bare rigtig, rigtig godt lide den, og den kostede kun 100 kroner, så det var også derfor, jeg sådan købte den. Så ja, og som I kan se, så har jeg faktisk fået sat mit maleri op, som jeg også havde i min mors gamle lejlighed, og nu bor jeg jo ved hende sådan 2 år gange, og så min far 2 år gange. Så nu har jeg sådan fået meget sat op, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Der er egentlig ikke så meget mere at fortælle. Vi havde det rigtig sjovt, og vi vil rigtig gerne holde et meetup til en dag. Måske i Jylland har vi snakket om, i Aarhus eller sådan noget. Så I skal selvfølgelig nok få det at vide, hvis I gør noget igen. Vi vil rigtig gerne inden jul. Så ja, kom glade, og vær ikke bange for at sige hej. Vi er lige så nervøse, vi var så skide nervøse. Jeg rystede helt på mine hænder og sådan, så... I skal virkelig komme over og sige hej, hvis I ser os. Det vil vi blive rigtig, rigtig glade for. Og så håber jeg, at I har haft en rigtig god dag. Det er nemlig lidt sent på dagen nu. Det er faktisk aften. Klokken er snart 9. Så ja, jeg håber, at I har en rigtig god dag, og I får en fortsat god sommer. Nu er det snart... Der er snart ikke så lang tid tilbage af sommerferien, så det bliver meget spændende at starte i skole igen også. Ha' det rigtig godt, og vi ses. Tommel op, kommenter, abonner, og husk at tjekke Jacquelines kanal ud. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for, hvis I gjorde det. Okay, vi ses alle sammen. Hej hej!